Velkommen til Killerbox TV's multihjul for dummies. Et af de hyppigt stillede spørgsmål inde på forum, det er, jeg vil godt i gang med noget jerkbait. Hvad for en multiplikatorhjul skal jeg købe? Hvad for noget line skal jeg bruge? Skal jeg have et til højre hånd, eller skal jeg have et til venstre hånd? Og det vil jeg prøve at se lidt på nu. Der findes som sagt en hel masse forskellige modeller, og ja, skal det være højre eller venstre? Det giver næsten sig selv. Det er hvad man foretrækker. Jeg bruger højre, men det har noget at gøre med, at da jeg startede med at fiske med multihjul, der fandtes faktisk kun, så vidt jeg husker, en model til venstre hånd. Så jeg var ligesom tvunget til at bruge højre. Det var kutymen dengang, men ligesom det er faktisk kutymen i Amerika, at man forholdsvis bruger højre hånd, men i virkeligheden er det i princippet er lige meget. Der er måske endda nogle fordele ved at bruge venstre. Jeg vil starte med en type her, som er den, man tit støder på i de forskellige jerkbait sæt, som man ser i Danmark. Det er sådan et ganske almindeligt lavprofil multihjul her. Det er udmærket multihjul, som udmærket kan bruges til jerkbait-fiskeri med mindre arme. Det kan det. Det har nogle ulemper, vil jeg sige, i forhold til andre. Det vil jeg så komme ind på nu. En af dem er, at de ofte er lavet af lidt, hvad skal man sige, mindre holdbare materialer. Mange af de her lavprofilhjul er jo oprindeligt konstrueret til det amerikanske bassfiskeri, som er et enormt stort marked for multihjul. Og derfor er de ikke lavet til at kaste med store arme. Det skal siges, altså meget let fiskegrej, let jerkgrej i det hele taget, kan man jo sagtens fange meget store fisk på. Det er sådan set ikke det, der er problemet. Problemet er, at mange af de meget store arme, som man bruger til geddefiskeri, ikke fungerer særlig godt med et hjul, der er for lille. Det er sådan set ikke noget med typen at gøre. Vi har her er der et meget stærkt hjul egentlig. Det er et ganske traditionelt multihjul. Men også rimelig lille. Hvis man kigger på de her sådan spolediameter. Hvis man tager et standardhjul, det er et hjul, jeg selv bruger, hvis jeg skal fiske for eksempel med en Buster Jerk. Så kan man hurtigt se på spolen, at der er en temmelig stor forskel i spolediameteren. Og derfor er det også diskussion om hjulets udveksling, om det er 1-5 eller 1-7, bliver her temmelig relativt, fordi her har vi et hjul, der er 1-6,3, og det her har vi, der er 1-5. Men det her hælder faktisk lige hurtigere ind på grund af spolediameteren. Så det igen, det med udveksling, det må være et personligt valg, som tit fra juletype til juletype bliver relativt, fordi det har noget med spolediameteren at gøre, som igen har noget med, hvor meget line har du fyldt på dit hjul. Som igen har noget at gøre med, hvor hurtigt tømmes hjulet for line ved kast. Hvis vi ser på det her hjul, det er måske lige tager et af samme mærke her, de her to hjul. Man ser, de har samme spolediameter, men de har ikke samme spolebredde. Det vil sige, hvis der kastes 50 meter med sådan et hjul her, så tømmes den her spole hurtigere end den her. Det vil igen sige, at den her skal dreje flere omgange end den her, hvilket igen går lidt ud af kastelængden. Så det paradoksale er, at hjulet, som er lavet til de tungeste arme, tit kaster bedre med en lettere arm. Ikke altid, men i nogle tilfælde. Men den her type lavprofilhjul har en fordel, det er, at de er gode at holde om. Man kan se, at de er ikke så høje som et, kan man se det her, prøv at se, som et konventionelt multihjul. Og det gør specielt, hvis man har en lille hånd, så er det behageligere. Hvis man er typen, der godt kan lide at holde om hjulet. Det her er også meget behageligt at holde om, hvis man har en lidt større hånd. Igen, hvis man er typen,
der kan lide at holde om hjulet. Du behøver jo ikke at holde om hjulet, når du fisker med større gedehavn. Man kan også holde på forhåndtaget. Det er der nogen, der gør. Igen, det må være en personlig valg. Men den her type, det er den, jeg sådan set er gladest ved. Men det er måske også noget at gøre med, at jeg har fisket med den her type i over 30 år. Det her købte jeg for 30 år siden. Du kan se, konstruktionen har stort set ikke ændret sig ret meget. Der er selvfølgelig nogle tekniske features ved det her, som det her ikke har længere. En af dem er, at det har fået flere bremseklodser, som gør, at man kaster bedre med de udelastiske fletliner, som man bruger i dag. De lægger det lige der væk. Du kan se her er også en type på et mindre multihjul med en stor spolediameter, men en smal spole. Det er ikke et hjul, jeg vil anbefale til jerkbait. Spolen tømmes hurtigt, og ja, efter min mening er det der kaster aller dårligst af alle typerne. Men det er så min personlige opfattelse. Hvis man starter med at skal fiske jerkbait i klassen op til 100 gram, så synes jeg, at det er den her type, man bør vælge. Men hvis man har lidt flere penge, så findes der udmærket lavprofilhjul, som har samme spolebredde og samme spolediameter. Et af dem er for eksempel Revotoro, og jeg kan fortælle, at Shimano er i gang med at udvikle en model, som skal matche Revotoro. Det er et helt nyt, stærkt lavprofilhjul, som skal komme på markedet i løbet af et års tid. Skal man bruge lidt tungere arm, så kan jeg godt lide ligesom at have lidt mere hold om. Så plejer jeg at bruge sådan et hjul her. Altså faktisk fuldstændig det samme med et traditionelt multiplikatorhjul, men hvor der kan være lidt mere line. Tungere arm kræver også som regel lidt tykkere line. Man kan næsten ikke undgå, at på et eller andet tidspunkt kommer man til at dumme sig, og så blokerer spolen i kastet. Hvis man har en tilstrækkelig tyk line, så knækker den ikke, så mister man ikke sin arm. Så hvis jeg fisker arm, for eksempel store træbaits som dem Picopad eller jerksnækkeren laver, så kan jeg godt lide at bruge sådan en type her. Og der findes selvfølgelig flere forskellige mærker. Det her det er jo faktisk en kopi af den, jeg lige har siddet med i hånden. Så her har vi en anden type, som faktisk kan du se, er fuldstændig det samme hjul. Og de er i princippet lige stærke, eller lige lidt stærke, man vil. Men forskellen ligger simpelthen i linekapaciteten.